Der er ingenting i normalt blå, fordi det er sådan en meget typisk klods, men skal du have den i mørkeblå, så kan du komme i et sæt og finde sig ingen sted, du kan købe den, og hvis du endelig kan købe den, så koster den en formue. Så hvad skal man sige, for en af dem der, der kan man få fire af dem her i samme farve, sådan prismæssigt, hvis man kan være heldig at få nok af de andre. Hate to hear that lonesome
so low. Og den opdagede vi først, da det havde sagt om. Det bliver billedet af hovedkonstruktøren og føreren. Ja, og så er det dårlige. Hvor starter lidt derfra? Den vej, den har vi kørt over. Og det er en del af rekordforsiden. Okay. Det er en del af rekordforsiden. Har du gået over den? Toget, det sagde klonk! Så var det fandme. Den her idé om at lave verdens længste togbane, den opstod på følgende måde, og det er en advarsel til alle kvinder, som har en mand derhjemme. Fald ikke i søvn på en sofa lille juleaften, når juletræet er pyntet, bordet er dækket, så finder manden på åndssvagt idéer, og det var netop hvad jeg gjorde. 23.12.2011 skrev jeg ind på Byggepladens forum, at jeg vil lave verdens længste Lego-togbane. De har forventeligt tænkt, hvilken idiot, og det har de forventet også helt rettigt. Men det er lykkedes. Tusind tak alle sammen for hjælpen. We'll be right back.